Vi har om barokken som både en litterær og en arkitektonisk periode. Først vil vi gennemgå den historiske kontekst, og dernæst vil vi se på den danske salmedigter Thomas Kingo, og dernæst analysere hans salme Ked af verden og Kjær i himlen fra 1686, og det sidst analysere et maleri kaldet Vanitas Quiet Life fra 1635. Barokken strækker sig fra 1600 til 1730. I Danmark 1650 til 1720. Kongeloven blev indført og medført blandt andet af kongen ikke krones. Dette skulle symbolsk vise, at kongen ikke lå under for nogen, og at intet menneske var værdig til at sætte kronen på kongens hoved, som viser, hvordan kongen iscenesatte sig selv. Hofkulturen var også med til at vise kongens magt. Magten skulle fremvises ved storslåede arrangementer, som f.eks. ved at afholde tafler, hvor borgerne kunne komme ind og se kongen og hans selskab spise en overdådig middag. Ved disse selskaber iscenesætter kongen sig selv, og derved kan hans pomp og pragt komme til skue. I kontrast til det stive liv i hoffet fandtes maskeraderne, der gav hoffet lov til at skære ud. Maskeraderne havde ikke som sådan en betydning for litteraturen, men er et fint eksempel på, hvordan den eksistentielle kedsomhed får et afløb. Der er to typer af kedsomhed, der dominerer. Den eksistentielle og den situationsbestemte. Hvor den situationsbestemte er, når du keder dig i momentet, og den eksistentielle kedsomhed er mere den generelle følelse af meningsløshed i verden. Kongens magt kunne også ses i litteraturen, hvor der blev indført censur. Censuren blev skabt for at undgå at krænke kongen, hvorfor at de tre vigtigste genrer i perioden derfor blev lejlighedsdigtningen, som var digte til glæde og fest og sorg, og salmedigtningen, der primært havde religionen i fokus, og digte til hverdagen, som omhandlede dagliglivet og ofte forholdet mellem mand og kvinde. Som tidligere nævnt vil vi gerne snakke om Thomas Kingo. Thomas Kingo er født i 1634 og er søn af en fattig væver. Thomas Kingo er blandt andet kendt som Danmarks bedste repræsentant inden for barokkens digtere. Han arbejdede meget som forfatter til mange berømte salmer, lejlighedsdigte og hyrdedigte, også kendt som elskovspoesi. Han er et eksempel på en person, der oplevede stigning i det sociale sammenhæng, da han er født af en fattig væver, men derved arbejdede sig op og blev en anerkendt biskop og Danmarks største digter. Nu går vi videre til analysen af Thomas Kingos digt Ked af verden, Kjær i himlen fra 1686. Digtets formelle træk er, at der er 15 strofer med 6 verslinjer i hver. I hver strofe er der samme antal stavelser i hvert vers, som er med til at give digtets symmetri og struktur. Der er enderim og parrim i digtet, som f.eks. i første strofe, hvor der i vers 3 og 4 er et parrim i enden med og på og for små. I digtet benyttes der vanitas-symboler, der er et udtryk for forfængelighed og forgængelighed. Vanitas-symbolerne viser, at mennesket er bevidst om, at det skal dø, og derfor hænger begrebet memento mori tæt sammen med disse, som netop betyder, husk at du skal dø. Vanitas-symbolerne i digtet er for eksempel skygge, glas, bobler og is. Thomas Kingo gør blandt andet brug af antiteser, også kendt som modsætninger, i hans digt fra 1686. Thomas Kingo gør blandt andet brug af tropen, antiteser, hvor spejlingsstrukturen i digtet bliver meget relevant. Blandt andet i strofe 2 og 9 ses der en jordisk sammenligning i form af skygger og bobler og det mere materielle, som mennesket har på jorden versus det himmelske liv i form af Jesus og solen ved stråler af strød og i Abrahams skød, som skaber den her guddommelige relation. Bruddet, der sker i forhold til spejlingsstrukturen, bliver generelt mest set i strofe 9, hvor at i bruddet i strofe 9 sker der et flyt af fokus fra livet på jorden til det himmelske liv. Det er tydeligt, at Kingo retter en skarp kritik imod det forgængelige og forfængelige liv, som leves under den barokke tid. Han benytter vanitas symboler til at understrege, hvordan forfængeligheden bedrager og styrer vores liv. Livet varer ikke evigt, og vi ved, at vi alle skal dø. Men Kingo snakker om, hvordan den viden om, at vi skal dø, påvirker vores måde at leve livet på. Og der sker et brud i digtet, hvor de første 8 strofer handler om bedrag, kedsomhed, forfængelighed og alle de ting, som påvirker vores liv negativt. Men i strofe 9-11 ændres det. Fra strofe 9-11 handler det om, hvordan jeget længes efter det himmelske liv, alt det sande, skønne og gode er ved Guds side.
Det himmelske liv bliver repræsenteret som livet, der var evigt. Jeg mener, at det sande liv findes i troen og i himlen. Der er man fri fra jordens materielle ligegyldigheder og tomhed. Så vil jeg gå videre en analyse af Hendrik Andriesens Vanitas Quiet Life fra 1635. Igennem en formal analyse kan man se, at maleriet er et stilleben, fordi der er opstillet en række genstande, og desuden anvender billedet clair obscur, fordi der er lys og mørke kontraster i billedet. Betydningsanalyse, der kan man se, at billedet er fyldt med Vanitas-symboler, forgængelighed, som i barokken er lig med forfængelighed. Maleriet viser livets skrøbelighed og memento mori. Husk, at du skal dø. Blomsten, uret der tikker, kraniet, sæbeboblerne og et udbrændte lys er alle forgængelighedssymboler, der viser, at alt har en ende. Globusen er et udtryk for forfængelighedssymbolik, i det symboliserer uddannelsen. Og med kongekronen bliver det vist, at kongen selv er udødelig, og vi alle er lige i døden. Dette er med til at skabe den eksistentielle kedsomhed, netop at alle er lige for døden, og at alt er lidt ligegyldigt, som bliver skjult under den pompøsitet, det iscenesatte billede her fremstiller, og den iscenesættelse kongen selv prøvede på at skabe i sit levende liv.